Alle sammen, og velkommen til M2D Gaming. Ja, hvis I har måske, nogle af jer i hvert fald, I har måske bemærket, at der ikke er så mange uploads her for tiden. Og jeg har en meget logisk forklaring. Altså, det der er for det første, altså, Mikkel han har lidt problemer med sin computer her for tiden. Og jeg har det, at jeg er midt i en fase med at få hurtigt internet. Og lige så snart vi får det får vi her. Det ved jeg ikke. Om et par dage i hvert fald, så har vi det hurtigt. Det er vist noget med 70 gange hurtigere end det vi allerede havde. Hvilket så siger meget om, hvor langsom internet vi havde. Jeg tror vi havde 1 megabit ned, og så havde vi endnu været op. Og hvilket var derfor, at jeg ikke uploadede så tit, fordi at det var ikke til at holde ud og skulle vente så lang tid. Og så tænkte jeg, at nu laver jeg en lille kort video her. Og så kan I, tænker jeg, at jeg vil vise jer mit gamer setup. I skal ikke tage af lidt mit rod og alt det der, fordi jeg har lige sat det op. Hvilket er derfor. Som I nok kan se, det er min fine dør. Og ja, mit grimme gulvtæppe. Ja, det behøver jeg ikke at sige til mig. Jeg ved godt, det ikke er så pænt. Og her har vi det. Det her, det er simpelthen mit setup. Jeg har det første. Jeg har en stor skærm her. 32 tommer TV. FPS-counter deroppe. Det er jeg sikkert ligeglad med. Og så har jeg min lille skærm. 19 tommer her. Den har jeg fået her for nylig. Jeg spillede ind på den her originalt. Men hernede, eller rettere sagt herovre, har en PlayStation. Hvis jeg ikke er sikker. I kan godt se det. Det er super slemt. Mine plakater her. Jeg kører cross selv, så det giver mening. Jeg har det der lille, de små, altså subwooferen her, og den her, den lille en, og så er der en anden lige om bagved her, bagved min server. Ja, det her det er en server. Ja. Tada. Jeg har min lille Raspberry Pi. Den er dejlig. Altså hvis man får en idé, hvis man nu vil lave et eller andet, eller sådan noget, et eller andet sjov, skørt eller andet, så er det nok, så er det muligt at lave det på en Raspberry Pi. Jeg har min uoriginale PlayStation controller, fordi at min originale, den blev ødelagt her for et par dage siden. Du skal ikke spørge mig hvorfor, men lad os bare sige, at jeg er dårlig til at kaste. Se, nyt SIM-kort, hvilket, ja. Her har vi min lille skole, eller ja, vi har min skolecomputer. Det er en rigtig dejlig computer det her. Jeg har haft den i mange år. Altså, den er ikke hurtig eller noget. Og Mikkel han har en 1000 gange bedre bærbar i hvert fald end mig. Men jeg er glad for den, og den har en i3 i og sådan noget hyperthreading, så den er rigtig dejlig at have med at gøre. Jeg har en mobil der, den er ikke så interessant, det er en Huawei, og så min fjernbetjening her er sleeve til en gammel PC. Jeg havde min nye keyboard, eller mit nye erhvervede keyboard med lys i, det er fancy. Det synes jeg i hvert fald. Min HyperX Cloud 1, der er lige udkommet en 2, men det er min etter. Det var også derfor jeg sagde for en ny mikrofon, men og det var også derfor I hørte lidt mærkeligt skratten, men jeg har fikset det nu. Jeg ved ikke. Jo. Her, der har jeg min, altså coveret her er bare faldet af, men det er egentlig bare normale højtaler. Eller gode højtaler. Ja, I hører måske bare en smule skratten, fordi de er ikke sat til. Jeg har min anden en her, min cap her, simpelthen, og man kan ikke have et skrivebord uden sådan en der. Og den her, hvis jeg nu af en eller anden mærkelig grund vil sætte den her til det store, så kan jeg det. Jeg har valgt for 4 kønner, det har du sikkert bemærket. Jo, det her det er sådan en lille room tour. Her, der har jeg forskellige, hvad skal man sige,
regninger, nej ikke regninger, men sådan nogle kuponer man får, når man køber alt muligt, og mit skoleskema. Jeg har jeg bare sådan noget mærkeligt skræmmende liggende. En mobil. Den dur helt fint. Den er faktisk helt ny, men den ligner en gammel en. Alarm og stik der til strøm. Det er en fin lille alarm for den lys i. Og så oplader til en tablet, og så den der min seng. Og det her store noget her, det sad jo egentlig heroppe på, men det er derfor. Så valgte jeg bare, så flyttede vi sgu bare derover. Og jeg vil ikke gå i detaljer om, hvad der er herinde, fordi der er en hel masse mærkeligt noget. Jeg har forskellige pokaler her. Ja. Så. Ja. Førsteplads der til sådan noget klubmesterskabet. Kan jeg nok gætte. Der stod min fjernsyn fjernsyn før. Her har jeg en anden plads til Danmarks mesterskabet. Det var dengang jeg kørte helt vildt. Så jeg bare smidt en masse rod herover. Det skal jeg nok lige have ryddet op. Min printer, trådløs, dejlig. Computerdelene, i hvert fald kassen til det. Og så for dengang jeg var lille, mit Lego. Ja, og så mit gamle sengetøj for nyt. Og det her, det er sådan en, hvad skal man sige, en soveseng, sofa. Ja, sofa, bla bla. Ja, men det her, det var bare lige en kort lille update til jer. Vi er ikke døde eller noget, men vi arbejder på at få lagt noget ud. Ja, ha' en god dag, og ja, pas godt på dig selv.